Min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. Lad os lige håbe på, at jeg har nok evner inden for multitasking til at kunne tage smykker på, samtidig med, at jeg byder jer velkommen. Bestyrer håndværkerne. Som I nok kan fornemme på det hele, så sidder jeg og er ved at gøre mig klar. Det gør jeg jo stort set altid, når jeg vlogger, for det betyder, at jeg skal ud af lejligheden og opleve lidt med mit liv. I dag er anledningen, at jeg skal ses med min søde, dejlige, gode veninde Cecilie. Vi kender faktisk hinanden gennem Instagram, men vi ses alt for sjældent, fordi hun bor i Aarhus, og jeg bor her i København. Men hun er, uanset hvor lidt vi ser hinanden, en af de tætteste veninder, jeg har. Altså, hun har hjulpet mig igennem svære perioder over FaceTime og har virkelig bare sådan været der. Så jeg glæder mig virkelig, virkelig meget til at se hende og give hende en kæmpe, kæmpe krammer. Det bliver fantastisk, det kan jeg mærke. Men jeg venter lige en lille smule med at drage afsted, for det er nemlig sådan, at min kæreste, han kommer hjem lige om 20 minutter eller sådan noget, efter 2 uger i USA. Jeg har ikke set ham her længe, og forbindelsen har været super dårlig, og der har været tidsforskel, så det er også lidt begrænset, hvor meget vi har snakket med hinanden. Så ja, det bliver godt at få ham hjem igen. Det glæder jeg mig til. Og I kan godt se, det der med at multitask, det går ikke særlig godt. Men som I nok kan fornemme på det hele, så er der altså lagt i kakkeloven til en virkelig, virkelig god dag. Det kan jeg mærke ned i maven. Jeg håber, at I har lyst til at følge med. Se, hvem der nåede hjem, bedst som jeg skulle ud af døren. Det er lidt dårlig timing, men så nåede vi da lige at sige hej. Back from the US. NDA. Og man kan se, at du har shorts på. Passer ikke så godt til. Men. Er det en af der kommer fra Bahamas? Det gør du faktisk lidt, ja. Også med shortsene. Ja. Ja, fedt at have dig tilbage. Så venner, så nåede vi ændre by. Lidt dårlig timing at få det lige at komme hjem i dag. Men jeg glæder mig også til at se Cecilie, som sidder i møde lige nu og vil skrive til mig, når hun er færdig. Og så skal vi lige catch up. Og vejret er heldigvis blevet meget godt igen, efter det har stået nede i stænger helt formiddagen. Så fandt jeg Cecilie. Der var hun. Hej. Vi har vandret rundt i København i 10 minutter tid, faktisk, ja. Fordi vi bare gerne ville have en bolle med os. Og det fandtes ikke noget sted, der var udsolgt. I hvert fald ikke på den her tid af dagen. Ikke på den her tid af dagen. Ikke muligt. Tredje gang med lykkens gang, så det er jo faktisk jamen, det kan man sige. Dog uden ost. Men ja. Til gengæld så har vi fået, jeg har valgt en cookie. Cecilie er gået med bananbrød. Ja. Og så har vi udsigt over Copenhagen. Det er meget København. Det er lidt sådan blogger-agtigt, vi sidder på Ilum Rooftop. Og hygge derude. Du har lov til at svare på den mail der, Mathias. Jeg har faktisk lige selv. Du har svaret? Yes. Hey, hun er vigtig. Hvilken type? Så kører vi ind til studien og kan I mærke den. Lidt længere herovre. Hvis du stiller lidt mere herovre, så er det sådan her. Bare lidt mere. Lidt mere. Ja. Jeg ved aldrig, hvad jeg skal gøre med det. Bare et kæmpe smil, så er vi glade. Tak for i dag. Vi ses. Hej. Nå, jeg har fået sagt farvel og tak til Cecilie, som skulle videre til et andet event. Så nu er jeg på vej hjem mod mine 2 drenge igen. Jeg tror lige, at jeg stopper ind og køber en smule lanserslik på vejen, for vejret er bare til det. Jeg kan mærke, at jeg bare har brug for sådan en stille og rolig aften. Så lige klar lidt arbejde, men efter det har jeg brug for en stille og rolig aften med fjernsyn, filmhygge og ja, det har jeg brug for. Jeg er tilbage i lejligheden, venner, efter en virkelig, virkelig dejlig dag med Cecilie. Det var virkelig skønt at se hende igen. Det er som sagt alt for sjældent, at det sker, fordi hun bor i Aarhus, og jeg bor her. Men hun er virkelig en af mine dearest, dearest friends. Jeg fik også blandet lidt slik på hjemvejen. Det spiser vi efter aftensmad. Nu skal jeg lige have klaret en lille smule arbejde, inden jeg skal hygge med Sofus Grønland Danmark, som jo som sagt er kommet hjem fra US and the A today. Og skal lige se noget cute. Han havde nemlig gaver med hjem, og det er første gang i vores 5 år lange forhold, at du har haft noget med. Ej, du havde noget med hjem fra Island. Færøerne. Men jeg tror, det var Ronny, der sagde, at du skulle købe den. Anyway, putte haft gaver med hjem, og nu skal jeg bare se. Intentionerne har været gode hele vejen igennem, vil jeg bare lige skynde mig at tilføje. Vi har bare lige en i husstanden, der ikke havde tænkt over det vakuum, der ofte bliver dannet, når man flyver. Og derfor er den ene monster, han har haft med hjem til mig, desværre gået lidt i stykker. Men han har forsøgt at købe smage, man ikke kan få i Danmark, er sådan den sukkerfri slags, for det er jo primært det, jeg drikker. Og det i sig selv er rigtig, rigtig cute. Så det her, det er jo min yndlingsmonster, så selvom man godt kan få den i Danmark, så er jeg vildt glad for, at han har købt den alligevel. Kæmpe tak. Så er de også bare ret cute. Det er sådan en sød størrelse. Den her kan man også godt få i Danmark, så det gør ikke så meget, at det lige er den, der er gået i stykker. Men de 2 andre har jeg ikke set før. Det kan godt være, at det er bare mig, der lever under en sten, jeg skal kunne sige det. Men der findes den her Ultra Peachy Keen smag,
Det kan være, at jeg laver en taste test på min TikTok, så stay tuned. Og så har han også haft den her Ultra Strawberry Dreams med hjem, som jeg også glæder mig rigtig meget til at smage. Og udover det, har han så også haft et lille... Er det et armbånd? Det tror jeg. Et lille armbånd med, hvor der står Happiness, Brightness og Optimism på. Fordi jeg døjer ret meget med min angst, og har faktisk døjet ret meget med den, mens Futte har været væk. Så det var jo cute ting. Ja, han sidder og ser meget, meget stolt og meget tilfreds ud med sig selv. Og det er også okay. Så kan man godt se bort fra episoden her. It's very cute, so thank you very much. Og når jeg lige en sidste ting. Jeg nåede lige at købe, wait for it, en hvid herre t-shirt fra New Yorker, da jeg var inde i byen også. Det glemte jeg bare lige at filme, at jeg gjorde, men det gjorde jeg altså. 59 kroner koster den, og grunden til, at jeg købte den her t-shirt, er bare, fordi jeg synes, de fitter bedre end kvinde-t-shirts gør. De har det med at sidde helt oppe i armhulen, og jeg er ikke nede med det. Det er altså ikke. Nu skal jeg som sagt lige have klaret en meget, meget lille bitte smule arbejde, og så tænker jeg, at den skal stå på noget serie, noget film, noget et eller andet. Det kan han lige få lov til at summe over den jetlaggede herre over i sofaen, og så kan der spise pancetslik. Venner, det er efterhånden ved at være 3 uger siden, snart i hvert fald, at den her video, den er blevet filmet. Men der har simpelthen været så meget bøvl med mit teknik. Altså, jeg ved ikke, om I kan fornemme. I kan lige få lov til at se mit setup her. Tada! Jeg ved ikke, hvad det ligner, altså. Men den computer, jeg normalt plejer at sidde og arbejde på, den crashede lige pludselig fra den ene dag til den anden, så jeg har været nødt til at sidde og bruge min gamle. Hvilket vil sige, at der har været en masse arbejde i forhold til sådan at få filerne fra den gamle computer, som er gået i stykker nu, desværre, over på den her computer, og så er den meget langsommere at arbejde på, og den fungerer ikke rigtig, kan I se. Jeg har både tilkoblet et ekstra tastatur og en ekstra mus, for det virker ikke på selve computeren. Men nu var videoen optaget, og jeg føler, at det var en rigtig, rigtig hyggelig dag, og derfor så tænkte jeg, at I ikke skulle snydes for bloggen, og jeg håber, det er okay, at den er sådan lidt outdated. Det var skønt at få min kæreste hjem fra USA, hvilket jeg tænker, at I godt kunne fornemme på det hele. Det er dejligt at have ham tilbage, og det er dejligt, at sådan hverdagen kører nogenlunde på sig igen og igen. Og ja, så kan I som sagt hoppe ind på TikTok og følge mig, hvis I har lyst til at se mig taste teste de monster, han havde med hjem. Det har jeg allerede gjort derinde, nemlig, for der er som sagt næsten gået 3 uger. Og hvis man vil følge Cecilie, som jeg spiste boller med ost med, så hendes Instagram står lige hernede. Hun er også virkelig værd at følge. Lægger meget træningsindhold op, hvis det skulle være. Og meget omkring mentalt velvære og mental sundhed og sådan. Så kæmpe anbefaling. Ellers så håber jeg, at I har nyt at se med, til trods for, at det efterhånden er ved at være 100 år siden, at den her video den er blevet filmet. Det håber jeg, at I kan tilgive. Men hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv USA i kommentarfeltet, og så håber jeg, at I har lyst til at give den her video et like, hvis I kunne lide den. Og hvis I ikke allerede abonnerer til min kanal, så vil jeg blive super glad og mega taknemmelig, så frem, at I gad at gøre det. Og hvis I skulle have lyst til at se, hvad min søde kæreste har lavet i USA, så har han lavet vlogs derfra, som ligger på hans YouTube-kanal, Futte. Det tænker jeg, at de fleste er godt klar over. Men de er flotte og velproduceret og virkelig grineren, så hop ind og tjek dem ud, hvis I er nysgerrig på det. Og ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Forhåbentlig spiller teknikken nu, så der kommer ikke til at gå så lang tid. Og ja, tak for jer, og hej hej.